Hej, jeg hedder Alice, og jeg bor i Frankrig. Jeg er netop på vej hen for at møde min veninde Alexandra. Der missede jeg desværre metroen. Men jeg kan da bruge ventetiden til at fortælle lidt om Frankrigs kultur og kropssprog. I Frankrig bruger vi meget kropssprog, når vi taler. Det kan være lidt svært for andre at forstå, men for os er det helt normalt. Når man for eksempel synes, at noget er super godt, så laver man en thumbs up. Og når man synes, at nogen overdriver noget, som de siger, så ryster man hånden over skulderen, som om man kaster noget over den. Og når man ved, at man har ret i det, man siger, så viser man håndfladen. Jeg skal have metroen og op ad trapperne. Jeg glemte lige at sige, at hvis man ikke tror på det, som en anden siger, så trækker man i huden under øjet. Ej, hvor er her smukt. Jeg er lige stået af på Champs-Élysées, og jeg skal lige over vejen. Jeg kan godt tale videre, mens jeg går. Vidste du godt, at hvis man ikke gider høre mere på den anden, så stryger man sig over kinden, eller lukker alle fingrene sammen. Og hvis man ikke kender svaret på det, som man bliver spurgt om, så løfter man skuldrene og viser håndfladerne. Der sidder min veninde. Hej Alexandra. Når man møder en ven eller veninde i Frankrig, så giver man 2 eller 3 kindkys. Det er meget normalt at mødes til en kop kaffe på en café, og meget gerne over en croissant. Vi kalder på tjeneren ved at sige garçon. Kaffe i Frankrig er ikke som i Danmark. Det er en meget stærk kaffe i små kopper, men det smager super godt. Man skal for øvrigt altid huske at give drikkepenge til tjeneren. Det er helt normalt i Frankrig. Min veninde fortæller mig, at hun skal til en jobsamtale. Og jeg fortæller hende, at det nok skal gå ved at krydse mine fingre. Der er mange mennesker her på caféen, og det er rigtig hyggeligt. Nu fortæller min veninde mig en kedelig historie, som jeg har hørt 1000 gange. Jeg viser hende, at det keder mig ved at trille mine tommelfingre. Hun ved godt, at jeg ikke vil høre historien, så hun griner blot tilbage. Jeg skal faktisk fortælle min veninde en hemmelighed. Og det gør jeg samtidig med, at jeg lægger 2 fingre på munden. Så ved hun, at hun ikke må sige det til andre. Tak for jeres tid. Nu vil jeg sludre lidt med min veninde. Og imens er det jeres tur til at finde en masse spændende oplysninger om kultur og kropssprog i et land. I kan finde mange gode informationer på internettet omkring kultur og kropssprog. Det kan godt tage ret lang tid, så sørg for at bruge tiden fornuftigt. Sørg også for at vælge et land, som I synes er spændende at arbejde med. Jeres lærer hjælper jer selvfølgelig i gang, og vil også hjælpe jer undervejs i projektet. Rigtig god fornøjelse.